I dag her på Svendborg Efterskole skal eleverne bage. I dag skal vi lave donuts. Denne uge er nemlig miniby på Svendborg Efterskole. Vi laver mini-donuts til miniby. Det er den første gang Svendborg Efterskole prøver miniby. Lærerne har blandt andet lavet mange forskellige værksteder. Her på dessertværkstedet skal eleverne blandt andet lave mini-donuts, cookies og kage. Hvorfor valgte du den her værksted? Men det gør jeg, fordi jeg godt kan lide at bage. Og jeg elsker ligesom at lave mad og ligesom lave forskellige indkøbslister og lave logoer, som vi også har lavet. Hvad er I i gang med? Vi er i gang med lige nu at lave mini-donuts. Vi har lige lavet dejen, og nu er vi i gang med at bage den. Hvordan er samarbejdet med dig og din gruppe? Det er ret godt. Altså, jeg er sammen med min roommate og 2 af mine venner. Så det er ret fedt. Hvad har været den sjoveste oplevelse? Det er nok at fylde de her jern ud, eller de her donutjern ud ved dej indtil videre. Hvad er jeres mål? Og få lavet nogle gode donuts. Eleverne skal bage mini-donuts til de omkring 300 forældre, der ankommer i morgen. Hvorfor valgte du dette værksted? Jeg valgte desserthuset, fordi jeg godt kan lide at bage, og jeg vil gerne sådan udfordre mig selv lidt og også være sammen med mine venner. Hvad er du i gang med lige? Jeg er i gang med at lave sådan nogle mini-donuts, og så skal vi bagefter pynte dem og gøre dem fine. Hvad har været det sjoveste oplevelse indtil videre? Helt klart at lave de her mini-donuts og sådan, ja, få lov til at selv sprøjte dem ud og sådan. Hvordan er samarbejdet mellem dig og din gruppe? Super godt. Altså sådan, vi taler meget sammen, og det er virkelig hyggeligt at få lov til at lave dessert sammen. Hvad er jeres mål? Vi skal lave virkelig mange mini-donuts. Sådan virkelig mange, fordi der kommer så mange mennesker. Og så skal vi bare have lavet en masse kage. Elevernes lærer i desserthuset er Louise. På desserthuset, det gør jeg fordi, at jeg har bagt i mange år, og faktisk har jeg også en lille firma, hvor jeg laver kager på bestilling, bryllupskager, dåbskager og fødselsdagskager, talkager og sådan nogle ting, så derfor har jeg stor erfaring med at bage, også til mange. Mit mål er, at der er nogen, der skal blive glade for at bage, og finde ud af, hvor glade man kan gøre folk med kage. Fordi når man så kommer med en flot pyntet kage, så bliver folk rigtig glade. Og vi håber, at forældrene vil tage godt imod det og købe alle vores kager. Hvad synes du om din gruppe og de elever, du har fået på det? Jeg synes, de er mega søde. Det, der kan være svært, det er, når man bliver sat i en situation, som er uvant. For eksempel at skulle bage. Så kommer man til at lave nogle ting, som ikke er helt skidesmarte altid. Men de er super søde, og jeg synes, det har været rigtig hyggeligt at arbejde sammen med dem. Men hvad er det, eleverne egentlig synes om miniby? Jeg kan godt lide det, jeg synes det er sjovt, og man prøver mange forskellige ting. Det er jo noget nyt her. Hvad kunne gøres bedre? Sådan, at der måske var flere muligheder, sådan, måske lidt det samme nogle gange. Og vi kunne godt komme lidt mere rundt om tingene, synes jeg. Hvordan tror du, at minibyen hjælper eleverne? Samarbejde. Men der er meget samarbejde i miniby. Jeg tror, det hjælper eleverne på, at man lidt får sådan en forståelse om, hvordan det er ude på sådan et arbejdsmarked sådan med forskellige ting. Og ligesom måske finder lidt mere ud af, hvad det er, man vil, når man skal have et job og sådan noget. Men dessertværkstedet er ikke den eneste værksted på skolen. Der er nemlig også fitness. Hvorfor valgte I det her værksted? Jeg synes, det virkede meget interessant, og jeg går også meget op i fitness. Jeg valgte det, fordi jeg synes, at fitness er sjovt og nødvendigt for at blive bedre til sport. Hvad er I i gang med lige nu på jeres værksted? Lige nu er jeg i gang med at sammensætte nogle programmer og lave nogle øvelser, som der ligesom kan virke til forskellige klienter og forbedre dem på forskellige områder. Og hvad har været det sjoveste, I har lavet indtil videre?
Det var nok, da vi var i går, da vi var i gang med at vi skulle prøve øvelserne ud, hvor vi selv skulle lave dem. Hvad er jeres mål med det her værksted? Og lige færdige. Yep. Deres lærer var Signe og Mads, men desværre var de begge to ikke til stede i dag. Svendborg Efterskole har en virkelig god fitnesslokale, som alle elever har adgang til.